Når du opfinder noget, bliver du husket for evigt, bro. Og Sivas opfandt det her, bro. Det er ikke for sjovt, at have det Sivas sted den dag i dag. What's poppin' live? Da jeg mødte Sivas, så havde han Waves. Han havde alle de programmer. Der er ikke noget internet, husk det. Så hvordan ved han det? Waves. Bare lige tænk på, at jeg er en 19-årig dreng, der møder en fyr, der er 18, som ved, at Waves er 2004 eller sådan noget, tror jeg. Internet er lige begyndt. Der er ikke noget YouTube, ikke noget Spotify. Han ved, hvordan man laver en vocal chain. Så ligesom i dag. Ligesom vi gør i dag. Han havde den vocal chain. Han havde en dobbelt vocal chain. Han eksporterede den, satte ny igen. Så det betyder, at han er 20. Dengang var det også uhørt. Nu er det jo normalt, faktisk. Jeg har processeret ting flere gange. Præcis, og Sivas gjorde det, da han var 16. Og grunden til, at han gjorde det, fordi han havde sådan en lille hjemmemikrofon. Alt det her, det er en meget normal viden nu, ikke? Det er, han opfandt det her shit. Jeg tror, en ting, der man glemmer, det er nervøsitet i studiet. Nogle gange folk, de er ikke dem selv. Det har jeg lagt mærke til med tiden. De er så nervøse over at være i studio overhovedet. Når jeg mener nervøs, så mener jeg ikke mange. De har glædet sig til det også, nogle mennesker så meget. Man kan mærke det nærmest, at når du slet ikke er vant til det her, og det er det jo vores job, som er dem, der er vant til det. Se det her. Okay, ham her rapperen, han er lidt mærkelig. Han har glædet sig, eller whatever nu grunden skal være. Lad mig lige få ham ned til at begynde med. Kan vi begynde at snakke om mine idéer. Hvordan jeg er. Fordi jeg skulle heller ikke lave kopier af andre sange, mand. Når jeg siger det til ham, så siger han til mig, slap af. Hver der var der i den tid, ville også give mig ret, faktisk. The chat. Hvad er den skørste session, du har været i, Cole? Det har nok været med yogaen, tror jeg. Okay, du må lige fortælle lidt mere om. I was young. That was crazy. I knew that was something. That was something. Skal man Jeg prøver altid at lave beats, man ikke kan regne ud. For mig er et rigtig godt beat af dem, der er bedst nogle gange. Simple beat, og det er, jeg har en regel. Tag chancer, overraskelseselement. Det er derfor, jeg kan godt lide Major Lazer. Det er meget sådan, han arbejder. Deres musik mantra er, at jeg skal overraske. I lige måde. Jeppe in the building. Vi fandt lige på den. Det behøver ikke at gøre noget, bro. Fjern den herfra, bro. Du er lige til at slappe af noget sammen med mig. Vi bevæger dig en mulig ting. Så bare lige ringe og sige til mig, du gør det. Det er frisk ud i. Det er bare fordi, at det er en på 16 og ikke en på 20. Det er kun de sorte, eller hvad? Det er derfor, du kan lide. Det var bare alt. Vi ses. Det var det. Tak for i dag.